Jamila er fattig. Hun har ikke råd til... Hun har ikke forældre. Hun har ikke råd til at bade derhjemme. Hun har ikke nogen forældre. Forældreløs barn har ikke noget at lave. Hun blev bidt af en krabbe. Nå, hun har ikke nogen forældre. Og nu kommer hun hen til os for at spørge, om I har nogen forældre, hun må få. Baywatch! Okay. Vi skal se det i slow-mo.